Hey YouTuber, velkommen til det PDG i dag. Og i dag sidder jeg inde på min server. Den åbnede i lørdags, og jeg skulle have streamet der, og det gjorde jeg også i sådan hvad 15 minutter, og så valgte vores internet til landet at crashe. Det er jo fantastisk, ikke? Og bare roligt, giveawayen, den er ikke aflyst. Den bliver holdt sådan her, den bliver holdt i den her uge indtil på torsdag næste uge. Og det I skal gøre for at komme med, det er join serveren, spil lidt herinde, subscribe til min kanal, så skal I like videoen og kommentere, jeg vil gerne vinde den rank, og så skal I kommentere, hvilken rank I gerne vil vinde, enten C-vagt eller Lama. Og IP'en, den står på skærmen nu, og den kommer også til at være i description. Og i dag, det bliver ikke en tutorial video, det bliver bare en lidt information og rundvisning. Ja, så lad os komme i gang. Se, det her, det er så spawn, hvor man starter. Og her har vi alle de ulovlige ting. Og her har vi Cat Premium og Cat Lama. Cat Lama er det bedste fangerang. Det her, det er lidt værre, men de er stadig gode, de er rigtig gode. Og så har vi Petcraft og Stuart med to ekstra ranke. Og så har vi faktisk et kit mere. Det er herinde i casinoen, man kan tage det. Det hedder Kit Gamble. Og det giver rigtig mange poletter. Jeg kan lige tage det. Se. I C giver det 7 diamond og 5 guld poletter. Det er rimelig overpowered. Det kan godt være, det ændres. Og bliver måske sat ned i pris. Efterhånden. Og I skriver bare skråstreg køb i chatten, hvis det er, I skal købe sådan noget. Så kommer der sådan en lille menu frem. Så tager jeg hen sådan side. Så har vi selvfølgelig alle vores crates og casino-kassen her med den her shop, som er scriptet. Og ja, jeg kommer til at lave en video på, hvordan man scripter sådan et her. Sådan en her ting, som jeg først har fundet ud af for lidt tid siden, fordi der har haft problemer med min server med at scripte. Der har været mange fejl og sådan noget. Jeg ved ikke hvorfor. Så det kommer til at være en anden video. Der viser jeg også, hvordan man scripter, og hvordan man putter scriptet ind, i hvert fald. Så herover der har vi så sportshallen. Der er ikke noget endnu. Det kommer til at være sådan noget bandehalløj, har vi tænkt os. Og så lige herover der har vi alle cellerne. Celle 1-25. Hvis vi går den her vej i stedet, så har vi direktørens kontor. Der kan I ikke komme ind. Det er mig og en, der hedder Victor Sink Stuart. Og herop der har vi ikke noget endnu, i hvert fald. Og heller ikke her. Så er vi kommet hertil, hvor vi har shop. Her har vi den normale shop. Og donator shop. Og herover. Der har vi vagtstuen. Den er rimelig kedelig. Der er ikke så meget ting pyntet op i hvert fald. Men der er alt, hvad I skal bruge. Der er buffs. Så er der regler. Og repair hand. Det er, hvis man holder noget i hånden og klikker her, så bliver det repareret. Så har vi vagtshoppen, som også er scriptet. Det ser sådan her ud, hvis man klikker med en hånd. Og hvis man klikker med for eksempel en iron chestplate. Sådan her. Så kan man enchant den med protection 1. Det koster 3.000, og man kan højst få protection 4 på alt armor. Og så kan man enchant sin bue med power 4, og den her med sharpness 4 i C. Og så, det her det er en diamant hjemme for mig, og en diamant svær, fordi jeg har permission til at købe. Jeg har en inspektør permission. Men som C-vagt, der er det bare en guldhjelm og et normalt jernsvær, som også kan internes selvfølgelig. Så står der lidt her, du skal ødelægge skiltene for at de virker. Det vil sige, at I skal slå dem, for at de virker af en eller anden mærkelig grund. Jeg ved ikke hvorfor. Og så kan man skrive løn for at se sin løn. Og så skraldespanden. Og så har vi lidt ISO-info. Og det er, hvis man skriver skraldestreg isolation, spiller og så årsagen. Og så står der alle årsagerne her. Man kan enten skrive slag på fange, eller man kan skrive SF. Alle de her forkortelser. Og så her, der har vi sælgekisten. Den fungerer sådan, hvis man har en. For eksempel, diamantsværd. Eller to jernsværd, for eksempel.
så finder den ud, hvad man har. Man putter det sådan her ind. Her. Og hvis man så går ud igen, så står der items. 1 diamond sword og 2 iron swords. Og så står der, du har tjent $450. Ja, det er sådan, den virker. Der har man sælger stort set alt, næsten. Men det er kun vagter, der kan komme herind, selvfølgelig. Og så har vi udenfor. Vi har en udgang her. Og en udgang her. Og ja. Hernede, der har, på den her vej, der har vi jail, som er inde i den der herinde. Og så har vi minerne. Der står non-PVP på den anden side bro. Og det vil sige, herfra, der er der ikke PVP. Her er der, men her er der ikke. Og det er så den normale mine, der jeg ser, hvis jeg så nævner. Og herover, her er der PVP, hvad der er. Der er PVP her over alt ved græsset. Men her, der er der ikke. Og heller ikke lige her. Og det er donator minen, der kan man godt se, den her, den er en del bedre end den her. Ja. Og så har vi... Vi har... der var en fejl, da vi fik bygget vores fængsel her. Håndværkerne, de kom til at støde et hul i væggen. Og ja, det koster så åbenbart flere millioner for at reparere det her hul. Som vi så ikke lige har penge til lige i øjeblikket. Så vi har det her lille hul her, og der er ikke rigtig nogen, der ved, hvor det fører hen. Men det kan fangerne så få lov til. Fangerne herinde, de kan måske finde ud af det for os. Det er så her. Det får I selv lov til at finde ud af, hvad der er derinde. Det må jo egentlig være med det. Det er så se, i hvert fald. Så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Og subscribe og like, hvis I kunne lide videoen. Og så håber jeg at se næste video. Hej hej.